Du vil ikke stå her. Kom afsted. Du har 18 sekunder. Løb, dit svin, mand. Det når du nok heller ikke. Det er færdspolitiet. Du kører for stærkt. Ej, hvad der er, mand. Ej, hold kæft, mand. Hvad der er, mand. Nu skal du se, der er jo optaget en video af din kørsel. Ja. Og der er en måling på Sig det til mig. 177 km i timen herude ved Lunderskov. Jo. Og det bliver du sigtet for. Hvorfor? Ja, ja. Ikke også? Jo. Hvad er der farligt? Håndtere en køreprøve. Det er for mig at forlange af dig. Ja, det er det. Ja, det er der ikke at gøre ved. Nej. Ja, det var da godt, du kan filme på det, jeg kørte det allerstærkest. Det var da godt. Den skal du kraftedeme have ros for, mand. Hvor tit plejer du at køre stærkt? Jeg gør altid. Gør ham det til en supermand. Det gør også i bil, det er jeg ligeglad med. Men jeg skyder dig. Kom herhen. Jeg gider kraftedeme ikke at se på dig, mand. Det plejer at gå fint. Hvad siger du? Hvad snakker du om? Er du sindssyg? Hvordan vil du køre, efter du så får dit kørekort igen? Det vil jeg ikke, det vil jeg ikke sige her. Må jeg høre? Det er nok den samme, tror jeg. Det er jo ikke et svar, vel? Det er jo ikke et svar. Motorcyklisten kan altså ikke nøjes med at få klip. Han skal til en ny køreprøve. Du er kraftedeme for dum, mand. Du er kraftedeme ondt i maven. Hvor tit plejer du at køre stærkt? Jeg gør altid. Det gør også i bil, det er jeg ligeglad med. Ved du hvad, mand? Det er kraftedeme ufattigt. Man kan blive ved med at være så dum i en alder af den alder, han har, mand. Får ham nu slå ihjel.